Eller hvad? Din cooldown er klar, ikke? Ja. Okay, så kører vi. Så skal vi have det ikke. Kan du endnu mere her, Vejs? Ligge tårn der. Strenget. Jeg har kommet shield warden.
så er det fuldt forrest. Pas på ved rød. Nej. Kan vi få vejs op? Hvad med alle? Vent nu med at løbe ind, venner. Der er selvstorms. Har du endnu et vej? Fin placering, der fint sgu. Beware. Det er tårnet. Jeg kan soak alene. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Tænk over, hvor I står. Beware. Når den er faldet af, fjeldskud der. Nej, det gør den ikke. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Poppet af ham. Skal jeg hjælpe til at soak? Bare stack med tank. Jeg tror. Beware. Tårn der. Understruck. Understruck corner. 2, 1. Beware. Tre mand ude. Spot. Beware. Nå, fanden. Den er jo foran, jeg kan ikke tage den nu. Fiskuddet. Thunderstruck. 3, 2, 1. Beware. Jamen så. God anden. Kom nu, kom nu, kom nu! Hero classes. Kom så. Hvor er det frækt. Træk den der. JA! Ja! Spar! Hyrer man død ikke? Jeg er nødt til lige at pointere.